Pet. Så, ud og slagte ham der. Pet, kom frem. Der er ingen snak nu, kør nu! Hvad sker der? Hvorfor er det, vi snakker til hinanden? What? Vi vidste godt, at Pet alle sammen. Men hvorfor er det, vi sidder og river diller? Det skal bare gå stærkt. Ved du, hvor er det henne? Der er en tilbage på A, vi har skudt Heino. 5 mod 1. Han går ud og skyder os alle 5. Fuck, hvor er det ringe. Nu bliver jeg undskyld, at jeg siger det. Men fuck, hvor bliver jeg irriteret. Det er det. Og vi ikke bare løber. Vi er bare sådan nogle fucking pussies hele bundet, altså. Kan vi få fingrene ud? It rains, it pours, it rains.